Den samfundsvidenskabelige kandidatuddannelse i jura er en juridisk kandidatuddannelse, der retter sig mod udvalgte professionsbachelorer, der allerede som led i deres professionsuddannelse arbejder med forskellige juridiske problemstillinger. Får man det juridiske aspekt ind, så bliver det helt anderledes tværfagligt. De informationer, du får på jurastudiet, er noget mere dybgående, og det giver dig bare de redskaber, du har brug for. Det er altså en måde at kvalificere nogle professionsbachelorer til et mere udfordrende og anderledes arbejdsmarked, hvor der i større omfang også vil være efterspørgsel på at kunne kombinere en professionsfaglighed med stærke juridiske kompetencer. Jeg bare få muligheden for måske at kunne læse noget, hvor man kan specialisere sig også inden for jura, samtidig man også har den her professionsbachelor. Det juridiske fakultet ønsker mig den her uddannelse og direkte optag for en række udvalgte professionsbachelorer. Så det er altså en uddannelse, der giver dem nogle stærke juridiske kompetencer, som bliver integreret i en allerede opnået professionsfaglighed. Vi regner med i vidt omfang at kunne uddanne særligt de studerende, der kommer med en erhvervsakademi professionsuddannelse, særligt hen imod det private arbejdsmarked og særligt små og mellemstore virksomheder. Her vil man altså med en kombination af en professionsfaglighed, en juridisk kandidatoverbygning, vil man altså kunne løfte en række af de arbejdsopgaver og styrke kompetencerne i små og mellemstore virksomheder.